Ja, jeg ved ikke, om I kan huske det. Der tilbage i februar, da vi hørte om corona for første gang. På det tidspunkt så var det noget, vi sådan stadig kunne holde på afstand. Det var noget, der var derude, måske lidt eksotisk nærmest, og som ikke rigtig angik os. Det ændrede sig, da det første smittetilfælde i Danmark kom. Der var der ting, der begyndte at komme tæt på, og 12 dage efter så gik det jo virkelig op for os, dengang da Danmark lukkede ned. Nogle de rystede på hovedet over det. Andre de blev bange og frygtede. Og alle sammen der mærkede vi, at tingene havde ændret sig. Det var ikke, som det plejer at være. Og det alene kan jo få os til at reagere på den ene eller den anden måde, når det ikke er, som det plejer at være. Jeg bemærkede, at kristne og kirken gik ligesom også ind i det her corona-mode, den her corona-tilstand. Både ved at lukke ned, men også ved at begynde at formidle det, som vi som kristne og som kirke har at give til hinanden, nemlig opmuntring og trøst fra Gud. Det er jo også for mange, som ikke kalder sig kristne, der gør, måske ikke deler ud, men i hvert fald søger trøsten hos Gud, corona eller ej. Vi søger Gud. Vi søger noget, der er større end os selv. Noget, vi på en eller anden måde kan hægte os fast i, når at det, vi er kender, ikke er, som det var før. Og når vi bliver utrygge, når vi mister kontrollen. Jeg ved jo ikke, om corona-udbruddet skabte nogle af de her reaktioner i dig. Men du kan sikkert genkende følelsen af, eller erfaringen af, at søge trøst, søge noget, der er større end dig selv, når noget svært har ramt dig. Noget af det, som konkret viser, at vi vender os mod Gud i forventning til, at han kan byde ind med noget, byde ind med en hjælp og en trøst i den her situation, som vi står i, det er, at vi deler hans ord med hinanden. At vi opmuntrer hinanden med ord fra Bibelen, som taler om Guds almagt. Ord som, at en spor ikke falder til jorden, uden at Gud han er med den. Ord om, at håbets Gud må fylde os med glæde og fred. Eller ord om, at jeg løfter mine øjne mod Gud, mod Herren, fordi det er derfra min hjælp kommer. Hørte også mange sige, husk nu, at i Bibelen står der mange gange, frygt ikke. Jeg har ikke talt efter, men for sine står det 365 gange, altså en gang til hver dag. Og det er jo også mange, der greb fat i her, da corona gjorde sit indtog i vores verden. Bibelen den er fuld af ord om Guds overblik og Guds omsorg. Og det er godt at minde hinanden om de her løfter og den her erfaring af Gud. Fordi på den måde, så taler vi jo noget af det største, vi kan gøre ind i hinandens liv. Vi giver noget af det bedste, vi har, og lader Gud konkret komme til. Mens jeg sådan bemærkede det her med, at mange kristne og kirker gjorde det her med at dele bibelord med hinanden, kom jeg til at tænke på, at det, at vi lader Guds ord trøste og give os nyt mod. Det er jo sådan, det er jo sådan en drøb af Guds ord, vi giver til hinanden. Det er lidt mine tanker videre på en af de bibeltimer, som jeg er allermest ked af at være gået glip af. Nemlig der, hvor Jesus han går med to disciple på vejen mellem Jerusalem og Emmaus, dagen efter han er opstået. De to Emmaus-vandrere, som gik der på vejen mellem Jerusalem og Emmaus. De var også kede af det. De var forvirrede. Vidste ikke, hvad de skulle stille op. Og det er det, de går og taler sammen om nu. Så stod Jesus så til og går sammen med dem, men de ser ikke det ham. Der står, deres øjne holdtes til, som om noget blev lagt for deres øjne, så de ikke kunne se helt, hvem han var, men de vidste, der var en. De vidste, at der gik en mand sammen med dem. Jesus han spørger så, hvad de taler om.
Og de forstår overhovedet ikke, at han kan spørge om det, fordi alle taler om, at ham der Jesus fra Nazareth, at han er død, og nu er der nogen, der siger, at han er blevet levende igen. Jeg tænker, det er lidt ligesom, hvis du var gået ind på dit arbejde dagen efter lockdown, og så spurgte kollegaerne, altså er der sket noget særligt siden i går? Det her var noget, alle talte om. Og da de så fortæller Jesus, hvad det er, de går og taler om, og fortæller om deres frustration, så er det, Jesus begynder på den her bibeltime, som jeg gerne ville have været med til. Vi læser et uddrag fra den i Lukas evangeliet kapitel 24, fra vers 25. Der sagde han til dem, I uforstandige, så tungnemme til at tro på alt det, profeterne har talt. Skulle Kristus ikke lide dette og gå ind til sin herlighed? Han begyndte med Moses og alle profeterne, og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. De var næsten fremme med den landsby, de var på vej til. Og Jesus lød, som om han ville gå videre. Men de holdt ham tilbage og sagde, bliv hos os, det er snart aften, og dagen er allerede gået på hel. Så gik han med ind for at blive hos dem. Og mens han sad til bords sammen med dem, tog han brødet, velsignede det, brød det og gav dem det. Da åbnedes deres øjne, og de genkendte ham, men så blev han usynlig for dem. De sagde til hinanden, brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os. Hvad er det, Jesus han gør her? Jo, for det første så lytter han til Emmaus vandrerne. Han lytter til deres bekymring, deres frustration, deres oprevethed over det her med, at Jesus var død, og nu var der nogen, der sagde, at han er blevet levende igen. Og efter at lytte sig ind på dem, sætter han det hele ind i en større sammenhæng. Han begynder med Moses og profeterne, og trækker derfra trådede strenge op til det, som lige er sket dagen før, nemlig at han er blevet levende igen, at han er opstået fra de døde. Jesus han kommer her med en trøst, som er mere end et godt bibelord. Han giver dem også gode og opmuntrende ord fra Moses og profeterne. Men det afgørende er, at han skriver sig selv og de to Emmaus vandrere ind i den historie, som handler om Guds redningsplan. Det vil sige, Jesus her, han byder ind med mere i Emmaus vandrernes sorg og frustration end nogle ord om, at Gud han er med dem i det her, der er svært. I stedet så viser han dem en større virkelighed end den, de selv kan se. Hvad betyder det her så for os i en coronatid, som vi så ganske vist er på vej ud af, men også på andre tidspunkter i vores liv, hvor vi synes, det hele ramler, og vi søger trøst og tryghed hos Gud. Det betyder, at de ord, som vi deler med hinanden, de er mere end lommefilosofi tilsat lidt åndelighed. Det betyder, at vi har at gøre med mere end en kristen udgave af positiv psykologi, når vi siger til hinanden, at Gud har styr på det, og vi skal ikke frygte. Det betyder nemlig, at når jeg bliver trøstet af, at Gud her ikke lader en spå falde til jorden, uden at jeres far er med den, så er det ikke bare fordi, at jeg ved, at Gud griber mig, når jeg mister fodfæste i det her liv, på samme måde som min kone eller min familie vil gøre, hvis det hele ramlede omkring mig. Trøsten i de ord om spuren og om, at jeg ikke skal frygte, de har deres værdi i, at de skriver mig ind i Guds historie. De siges til mig fra ham, som har overvundet både død og coronapandemi og alt andet ondt i den her verden. Trøsten hos Gud og i hans ord, den er trøstende, fordi den binder mig sammen med ham.
Den giver mig ikke nødvendigvis forklaring på, hvorfor jeg oplever det her, som skaber uro i mit liv lige nu her, og det, som sover mig. Men ordene giver mening. De giver mening, fordi de hjælper mig til at se den historie, Gud er ved at skrive. En historie, som han ønsker, jeg skal være en del af. En historie, som er større og som har mere positive udsigter. Den historie, jeg som menneske selv kan skrive i mit liv, med mit liv. Gud skriver på en historie, ikke en fiktiv historie, men på en virkelighed, en virkelig fortælling, som begynder i en have. Begynder i en have, hvor det så godt ud, men hvor synden og hvor mørket kom ind i verden. Og historien slutter i en by. I en by, hvor Gud selv skal være det lys, der jager mørket væk. Hvor en falden verden med coronapandemi, økonomisk krise, klimaændringer, dårlige forældre, stresssygemeldinger osv. ikke længere er en del af historien. Så ikke nok med, at vi kan blive trøstet af at vide, Gud han er med mig nu og her. Jeg må vende mine øjne mod ham, se mod ham, se mod bjerget. Jeg må behøves ikke frygte, fordi jeg må lægge mig selv i hans hænder. Ikke nok med, at vi kan blive trøstet af at vide det. Når vi trøstes af Guds ord, så trøstes vi endnu mere af, at vi må tage de her ord til os, fordi vi i troen på ham er skrevet ind i den historie, som er større end os selv og det, vi møder i det her liv. Hvis du, ligesom jeg, samtidig kan blive træt af ord, også af store ord, samtidig synes, de er tomme, så betyder det her, at du har en trøst, der er mere end flotte ord. Fordi det er ord, der kommer fra ham, som er den røde tråd helt tilbage fra Moses og profeterne, ja faktisk endnu før, og frem til, når historien slutter i byen, hvor Gud selv er lyset i det nye Jerusalem. Det er den historie, du bliver skrevet ind i. Du har også her en trøst, som ikke er betinget af dine evner til at holde afstand eller bruge rigelige mængder håndsprit, men en trøst, hvor ansvaret for at løse problemerne lægges i hænderne på ham, som har skabt verden, og vis hænder af navlemærket. Du har her en trøst, der rækker længere ud i fremtiden end de økonomiske genopretningsplaner, der bliver lavet nu for at få vores land på fod igen. For den fortælling, som skrives, det er en fortælling uden ende og uden fare for konkurs. Bibeltimen der mellem Jerusalem og Emmaus, den var noget særligt. Det var den, fordi Jesus han er noget særligt. Emmaus vandrernes reaktion, den taler også direkte til os i dag. De siger, brændte vores hjerter ikke i os. Brændte vores hjerter ikke i os. Brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen og åbnede skrifterne for os. Det er jo lige præcis der. Der, hvor vi søger Guds ord til trøst og opmuntring, at ordet kan begynde at brænde. Det kan røre os og skabe en brand i os. Men Guds ord kan mere end at skabe en reaktion. For substansen i den trøst, som Guds ord kan give os, den er, at det ord taler liv ind i vores liv. Et liv i tilgivelse. Et troens liv. Nådens liv. Et evigt liv. Det går nok ikke altid, jeg sidder med den her brand i hjertet, når jeg læser i min bibel. For nogle af os er det faktisk ret sjældent, det sker. Og måske kender du også til den her længsel efter, at Jesu ord skal skabe brand i dig. Skal gøre noget ved dig, og skal opleve så betydningsfuldt, som det giver sig ud for at være. Hvis du længes,
og ikke synes, Gud han rigtig skaber nogen brand i dig. Måske ikke engang bare sådan en lille gnist. Så lad være med at slå dig selv i hovedet med dårlig samvittighed, eller du skal tage dig sammen og gøre noget mere for at mærke Guds ord for, at det må brænde i dig. Du kan alligevel ikke gøre nogen forskel her. Du skal i stedet for gøre to ting. Du skal bede Jesus om at møde dig i sit ord, ligesom han mødte de to Emmaus-vandrere der på vejen mellem Jerusalem og Emmaus. Det er hans ansvar at skabe den brand i dig. Og det vil han gøre. Og så skal du få det andet. Du skal læse eller lytte, hvis det er det, du gør, for at finde Jesus i den her store fortælling. Vi gør samtidig den fejl, når vi læser Bibelen, at vi læser den som en bog om os selv. Vi gør den til en opslagsbog for vores liv, hvor vi søger svar på, hvordan vi skal leve, hvad vi ikke skal gøre, hvad meningen med vores liv er, og hvad Gud har planer for mig. Det siger Bibelen også noget om. Men det er altså ikke dens primære anliggende. Bibelen vil først og fremmest tegne et portræt af Jesus. Og det er derfor, det gav mening for Jesus at begynde helt tilbage med Moses og profeterne, selvom han ligesom ikke var kommet ind på rollelisten på det tidspunkt. Fordi da Jesus skal forklare meningen med sin død og i sin opstandelse, så starter det helt tilbage hos Moses og profeterne. Ja, endnu tidligere. Hvis vi læser Bibelen som en fortælling om Jesus, også i de første to tredjedele, altså det gamle testamente, hvor Jesus ikke direkte er på, så møder vi her en historie, en fortælling, der giver meget mere mening, end hvis vi læser Bibelen som en bog om os selv. Så til sidst, brændte vores hjerter ikke i os, sagde de to Emmaus vandrere til hinanden. Skal vi ikke gøre det til vores håb og vores bøn? Skal vi ikke sammen forvente, at Gud han giver ord med liv i til os, som skaber liv i os? Skal vi ikke frimodigt dele det ord med hinanden i forventning om, at de her ord er mere end bogstaver, der er samlet på et stykke papir, men at de er levende og kan skabe brand i os? Jesus, det beder vi dig om. Vi beder dig om, at du vil skabe brand i vore hjerter med dit ord. Vi beder dig om, at du vil lade det gøre dit ord, lade det gøre i os, hvad kun dit ord kan, nemlig skabe liv, skabe tro. Og Jesus, vi beder om, at os, der som tider synes, at der ikke er særlig meget liv og fut i dit ord, vi beder dig om, at du vil lade os få lov til at erfare, at der er det. Vi beder dig om, at du ved din ånd vil åbne ordet for os. I dit store og hellige navn. Amen.